Klokken er 15:41, fredag den 24. september 2021. Og nu har jeg været over at ringe på derovre. Jeg har været over at ringe på alle husene herovre, men jeg har kun snakket med tre af dem. Der holder to knaller derovre, og jeg ved lige snart, når der er knaller involveret, så kan der godt være ballade med jer. Og jeg ved i hvert fald, at personen er lidt højere end mig, som muligvis har begået indbrud i min lejlighed. Så jeg mistænker faktisk nummer to hus der. Det er under mistanke i hvert fald. De har også haft udsyn til, hvor jeg har befundet mig henne. I går, da jeg var nede at handle i Rema 1000, kom der en kineser ind. Eller noget. Asiater. Og så kom der to udlændinge ind. Lad jeg mærke til. Ikke særlig høje. Kunne godt ligne som om, at de muligvis lavede knæk og sådan noget. Sådan lidt i tåret. Muligvis interesse for mig. Men der er relationer til Nørrebro derovre. Og de har ikke været på arbejde i dag. De har haft hjemmearbejde. Og nu er jeg sådan, så jeg ved, at de har været bevidste omkring min opgang derovre. Men noget andet mærkeligt er også, at Mathilde er ikke kommet hjem endnu. Det tog vi lige at se, der også under mistanke. Og det er netop, fordi de er også to. Og du kan se, hun ikke er dansk. Og at man har sendt noget til min telefon, det kan I også se. Man har sendt en kommentar til mig tidligere. Som I kan se her, så skal man have en vis højde. Det kan godt være min overbo. Det tyder meget på min overbo. Det kunne også godt være dem derovre, som jeg lige har nævnt for jer. For man har kun taget parfume. Versace parfume. Det er typisk sådan nogle dumme aber inden fra Nørrebro, der gør sådan noget. Så den der er nem nok. Den kan man se, den er lige der. Men den deroppe, den er straks sværere. I kan se, hvor langt op man skal. Altså, jeg kan dårligt nok, jeg står på tær nu. Så er det en person, der har været omkring 91. Ligesom min overbo. Og min overbo sendte også en kommentar til min YouTube-kanal i nat. Jeg ved, det er ham. Og hans lortekælling. Men nu er det jo sådan, at de ikke kan tilgå mine private ting. Så det kunne godt give dem en anledning til at bryde ind i mit hjem. Men det undrer mig lidt, fordi det ser ikke ud, som om man har været interesseret i det. Derfor sætter jeg spørgsmålstegn, i hvert fald, at det er min overbo. Men han har højden til det. Men de har sendt en kommentar til min YouTube i nat. Men dem derovre, det har jeg lige nævnt for jer, at de har været bevidste omkring mine ting derovre. De vidste også, hvornår Mathilde hun kom hjem og sådan noget. Og sjovt nok, at Mathilde ikke kom hjem endnu. Mathilde havde en kæreste.
som brød min kælderdør op. Der var heller ikke blevet taget noget særligt. Så der er noget, der tyder på, at Mathilde, hun kender nogen muligvis. Og hvis de virkelig ikke har noget med det at gøre, så kommer det derovrefra. Nummer 2 rækkehus. Det er jeg faktisk meget sikker på, at det gør. Kommer derfra. Overbo eller dem der. De der ved bare omkring mit beskæftigelse her på det sidste. Og det er nogen, der har haft grus under fødderne. Og politiet har også taget deres fingeraftryk. Vi ser her. Der er sgu græs på, så de ikke kommer ind der. Så det er altså kommet op herover i hjørnet. Kommet igennem herover i hjørnet. Så de hopper op der, tror jeg. Eller det er ikke sikkert.